Jamen, jeg hedder Brian Nielsen og har Mølholm Grisproduktion, og vi driver 970 søer med salg til 30 kg til eksport. Og tilbage i 2015, der byggede jeg en ny farstald, og der indledte vi et samarbejde med Agrosys om Airdsys-systemet. Og det har så ført til, at vi så har købt transponder og fodringsanlæg sidenhen fra Agrosys. For 1,5 år siden, der købte jeg Autopick, og det gjorde vi for at kunne teste vores foderblandinger op mod hinanden. Og det har så resulteret i nogle foderskift hen undervejs for at kunne finde den rigtige blanding. Vi bruger det i dagligdagen til at instruere medarbejderne i, hvornår foderskiftet skal ligge, og hvilken type foder og hvornår. Og bruger det også som styringsværktøj, i og med at vi kan registrere døde og sådan noget i systemet. Fraflytninger kilomæssigt, hvornår de er klar. Vi bruger Autopick-værktøjet i forbindelse med den måde, at vi laver noter hver gang der er foderskift, hver gang der er en medicinering i holdet. Hver gang der dør en gris, eller vi flytter en gris, så kan vi finde tilbage og så se, vil der være en korrektion på vægten, der registrerer der. Så det er en måde, vi bruger værktøjet på. Vi bruger også funktionen i at kan sammenligne tidligere hold tilbage i historikken med nuværende hold, for at se, om udviklingen er på den rette vej. Og vi bruger den også op mod standardkurven eller growth kurven, som den så tilpasser sig hele tiden kiloreguleringen. Så man ser meget på, hvordan den flytter sig ugentligt eller dagligt. Vi har fået noget læring omkring, at det foder, vi havde præsteret nok ikke godt nok, så vi har skiftet. Og det er jo så kvæg af det, at vi har kunne se, at dataen ikke var god nok på det foder. Så vi har taget skift, og for det fremtiden byder på at få testet noget mere foder op mod hinanden, når vi kan se, hvor meget det flytter. Vi har flyttet en blanding, så kan det være, at det flytter lige så meget på næste blanding. Selvom vi har haft den i 1,5 år og har flyttet vores blanding, så forventer vi stadigvæk, at den kan give data fremadrettet, fordi at vi tror på, at vi kan presse grænsen hele tiden på, hvornår at det er rigtig til skift, eller det er en rigtig blanding. Og det er der, og jeg synes værdien, når vi har 2 vægte i samme hold, så har vi hele tiden at kan teste op mod hinanden. Så det synes jeg, det er den største værdi, vi kan få ud af det. Og det er jo egentlig det, at jeg tror, at værktøjet skal bruges til, det er, at man spiller sig selv god hele tiden ved at have noget data. Og det er det, det handler om. Det er at få ny data hele tiden. Og så meget data som muligt. Autopicken sikrer mig, at jeg når i mål med min målsætning omkring, at vi skal have højst mulig tilvækst ved en gris. Og det er nemmere at samarbejde med medarbejdere og rådgive dem omkring, hvad er det, vi skal gøre for at nå i mål. Så det giver mig et værktøj, jeg kan bruge til at komme videre. Og samtidig bekræfter mig i også, at vi når i mål med de ting. Til næste år der har vi 10 års jubilæum med samarbejde med Agrosys omkring foderteknik og udstyr til foder. Og vi har været rigtig godt tilfredse med samarbejdet i de 9 år, der nu er gået, og sætter frem til flere år i samarbejde fremadrettet.